Velkommen til denne lille video, der lige skal vise lidt om WordMat til Mac. Jeg hedder Tom Stub Christiansen, og jeg arbejder på CFU Sjælland som IT- og mediekonsulent. Her for nylig er Word, den første version af WordMat til Mac, kommet på gaden, og jeg vil lige vise, hvordan man installerer den på Word'en. Man skal selvfølgelig downloade den og køre den, og i installation kommer man så hele vejen igennem. Den sidste side står der lige en lille vejledning om, hvad det er, man skal gøre, og I kan se vejledningen her. Det er en god idé lige at få den kopieret og sat ind i et tekstbehandlingsprogram. Jeg flytter den lige over her. Det, der står, man skal gøre, det er, at man skal åbne Word, og op i Word-filen skal man klikke på Indstillinger. Og inde under Indstillinger skal man gå ned under det, der hedder Filplaceringer. Det klikker jeg på. Og nede under Start skal man klikke på og trykke på Redigere. Her skal man gå ind i det, der hedder Programmer, gå ned og se. Hernede har vi så fået en ny der hedder WordMat, og den skal man åbne. Og så kan man se, her ligger den med programfil, der starter hele WordMat til Mac. Den trykker man OK, vel, og herover trykker man på OK. Efterfølgende skal man gå op i funktioner og gå ned og vælge skabeloner og tilføjelsesprogrammer. Og her kan I se, nu ligger der så WordMat mac.m. Den skal man lige huske at sætte til og trykke OK på. Næste gang man så starter, så er WordMat kommet herop. I kan se, det ligger her. Hvis man gerne vil indsætte et ligning, så kan man også sige indsæt ligning. Og så kan man altså skrive sin matematiske formel her, og ligesom i alle andre WordMats funktioner, så skal man lige få den til at regne, hvad det giver her. Jeg vender tilbage, når jeg har arbejdet lidt mere med det her, men her først en lille intro til WordMat.